お互いを理解することは大切です。これは深刻な問題だからです。ミミズ君は地底に住んでいる。今のミミズ君はとても危険なため、これ以上無視できません。僕たちの夢を信じることでミミズ君と戦うことができます。Forestil jer det, at man er oversætter, og så siger ens mor til en, hvad ville du egentlig være uden Murakami? Den sætning er vigtig, ikke? Ara yuru mono wa tori sugiru. Altså, det ville jo være fint faktisk at sige, alt far forbi. Der er ingen, der kan nå at gribe det. Det er sådan, vi lever vores liv. Altså, man kommer meget tæt på et menneske, hvis man sidder og oversætter det, de har skrevet. Der er så mange vaner i de billeder, man bruger, der på en eller anden måde afspejler det menneske, forfatteren er.